iPad Air og MacBook Pro. En iPad Air er noget af det tyndeste, man kan få nu til dags. Den er kun 7,5 mm tynd og er meget nemmere at anvende. Den tager ultraskarpe billeder og filmer i fuld HD. Dens billedprogram er meget nemmere at anvende. Der kan man ændre i næsten alt. Man kan fx ændre i lysstyrken og i skarpheden. MacBook Pro'en er tynd, let og kraftfuld. Designet i en MacBook Pro samler en masse power på meget lidt plads. Den leveres med powerful programmer som f.eks. iMovie, Photos, GarageBand, Pages, Numbers og Keynote. Alle Apples devices samarbejder virkelig godt sammen, men især en iPad Air og en MacBook Pro samarbejder rigtig godt sammen. Man kan meget hurtigt dele ting på nettet via en MacBook. Man kan fx dele det til Facebook og Twitter. Man kan meget hurtigt skifte imellem siderne. Du kan simpelthen stå på Safari og så lige hurtigt over til Spotify, så kan du bare skifte derover. Det gør man bare ved at sætte 3 fingre på sin fingerplade og så bare stryge til siden. They say